Christian, hvad er det lige, du står og laver? Jeg går der. Så jeg spørger til hvad? En kæmpe børnehave. Men jeg kan ikke producere noget. Hvorfor står du og gokker til en børnehave? Vi tænder bare fucking meget på børn. Hvordan kommer man ind? Smut du bare ind og spørg. De vil ikke sige nej, nej. For de stoler på dig. Der er så en, der hedder Marie. Åh, oh, Marie, jeg er jo hjemme i dag. Og der går min egen søn. Nå, Kasper, jeg hørte, du får dem på. Ja, men du har sgu ikke haft det så godt det seneste. Nå, hvad fejler hun? Hun har en skrue løs. Du har en forhold med en bil. Altså, Kasper. Du er min store kærlighed. Og munden, hun ryger tal. Det er fandme godt, det her. Puh, ja, der er i hvert fald et eller andet, der er ved at begynde at krasse næsten. Du er ved at blive skævet ligesom mig, Christian. Kom så dans med mig. Fra højre til venstre. Ja, ja. Kasper. Ja? Når man bliver skævet, ikke? Så plejer det jo at ske nogle sjove ting, ikke? Ja. Alt det og meget mere, det er hvad der sker. Jamen, problemet er, at dengang vi røg ned ved bilen, der kunne jeg nemlig ikke se noget. Er du dum, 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 dum. Jamen, det var sådan set bare fordi, du ikke blev skævet nok. Men herind til. Ej. Nå, Kasper, jeg hørte, du var dame på. Når man bliver skæv, ikke? Så plejer der jo at ske nogle sjove ting, ikke? Ja. Du skulle ikke have sagt ja, men det er lige meget, jeg cutter det ud. Fuck dig. Dum, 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 dum. Fuck, det var svært.